Men altså, vi kan ikke se, hvordan det virker lidt her. Ah, se i gang. Ja, og så er det med på banen. Vi er her. Kom så, Top! Bare kom ned! Kom så! Langste ryl. Det her, det er sådan glad på 1361. Vi kunne lige bare have været på det. Vi er sådan godt, ja. Selvom man ikke har noget smag, så har man sin forfører i min hånd, og det kan også bruges. Det er både et forfører, men det er også et ægteskab. Det kommer ned lige først. Ja, og vi har en taber her. Hold. Nu har vi jo mand, der ligger ned her.